En avanceret afspiller af musik fra internettet opfundet her i Danmark står foran et stort gennembrud i Kina. China Telecom vil sælge den danske verdensnyhed på et regionalt marked med flere hundrede millioner kinesere. 15 tommer touchskærm, to højtalere og internet. Så er der hul igennem til flere millioner musiknumre. Vi har været ude og lave aftaler med alle de store pladeselskaber om at levere musik direkte til forbrugeren, hjem i forbrugerens hjem. Det er 2,5 år siden ideen om musikafspilleren blev født. Nu er idemanden Thomas Melsken i Kina for at forhandle kontrakter. Det er her fabrikken med 700 medarbejdere samler Touch Diva. Og her China Telecom lancerer apparatet til efteråret. Dels så vil China Telecom gerne levere indhold i deres netværk, som jo det her er med musik. Og så arbejder de også på at formindske piratkopieringen i Kina. Er det eventyret om den lille musikskærm skulle ende godt, troede makkerparet Melsken og Håber ikke på i december. En finansiel partner gik konkurs og efterlod selskabet med et hul i kassen på 15 millioner kroner. En umulig jagt på penge gik over en russisk milliardær. Ja, vi mødtes i hans bank i bestyrelseslokalet, og der var så os og ham og så seks bodyguards, der sad rundt omkring i hjørnet. Den russiske milliardær fik et nej, men der var heller ingen hjælp at hente hos velhaverne i bekendtskabskrisen. De havde tabt store formuer på finanskrisen. På det tidspunkt, hvor vi skulle bruge, var alle i panik. Det galt bankerne, det galt investorerne. Der var simpelthen ikke nogen, der turde røre på. Redningen blev en investor med et særligt kendskab til musikbranchen. Det, der rent faktisk bliver vores redning, det er, at Johan Schlüter, som har arbejdet for pladebranchen i mange, mange år som advokat, tager en touchdiver med hjem til sin kone, som straks forelsker sig i den og siger, det her, det skal vi finde en løsning på.